Det, der står dernede, det er Panoptikon. Et Panoptikon, der viser den historie og samler op på alle de rituale fund, alle de fund, der er gjort igennem de sidste 50-100 år ned fra det her fantastiske område. At vi både kunne være inde i et meget sådan centralt rum, hvor vi fik formidling, og vi fik historien om genstandene, der er fundet i landskabet, men samtidig skulle vi også kunne sætte det hele ryggen til og sidde med konstruktionen og alt det historiske i ryggen og kigge ud over landskabet. Panoptikon betyder faktisk, det kommer af græsk, og det betyder egentlig, hvorfra man ser alt. Man har et blik fra et centralt punkt, hvor man i virkeligheden kigger ud på verden. I dag kigger vi ikke fra et centralt punkt ud på verden som sådan, men vi har brug for at samle en masse information omkring os, for at forstå den sammenhæng, som sådan et sted i virkeligheden er bygget op af. Og det er fundstederne, vi sigter ud imod. Det vil sige, det er faktisk det, der har afgjort, at hvordan tavlerne bliver med til at organisere her indenfor i Panoptikonet. Og selv de to yderste gavle har hver deres sigtelinje mod to gravhøje. Det kan samle den store spredte historie i nogle ganske enkle fortællinger, som er forståelige og oversættelige for vores kultur i dag, som er så hurtig og sappende i den måde, vi tilegner os viden på. Og samtidig så giver sådan et rum, som der bliver skabt i det, det giver faktisk også en ro til den oplevelse. Så det er en kombination af meget information på, hvad kan man sige, som en markiterning på et begrænset sted, men samtidig så giver rummet sådan set fred og ly til, at man kan bruge den tid, der skal til for at mærke efter og kigge på de forskellige genstande, som hænger på de tavler, som vi har lavet, der hænger dernede. Pragtøkserne og så videre, guldarmringene, vendelhalsringen, hjortetakøksen med de første menneskebilleder, smør-over-depotet med de masservis af bronzeøkser, hjelmene. Hvad er det, der er fundet? Kan vi se det, der er fundet? Kan vi røre ved det? Kan vi komme tættere på det? Fordi vi ved godt, at alle de her genstande, de finder sig på Nationalmuseet. Men det er herude, de er lagt i sin tid af fortidens folk. Det er herude, at historierne blev skabt. Og det er herude, at vi måske skal få bare et snært af fornemmelse af, hvad det vil sige at have været menneske for 6.000 år siden, for 7.000 år siden, og måske for 2-3.000 år siden.